Hallo, så velkommen. Jeg vil lave sådan en unboxing video af mit nye headset. Så let's go! Kom så. Ja. Hahaha. Hvad er det med pis her? Det er så meget. Hvordan er der kode på? Der er kode på. Whoopty! Turtle Beach Air Force Recon 50B. Jeg skal åbne for skidt om året. Jeg købte det på eBay. Ja. Jeg skal i hvert fald ikke udlægge. Så. Og væk med det mig her. For helvede. Sådan der. Okay, så er sådan noget importen, sådan hvordan man bruger det. Jeg skulle ikke få brug for det, men jeg har det. Mikrofonen. Her. Mikrofon. Okay. Så ser det ud. Snor. Ja. Sådan der. Headset. Kan vi se. Altid godt at have kniv i baglommen. Det kan jeg se. Jeg tror måske, jeg kommer til at fange den lidt. Jeg tror, det er fint nok. Ud med dig. Løjser. Okay. Så bare lige sætter den i. Sådan der. Headset. Stikker den bare ind i controller. Turtle Beach Air Force Recon 50P. Købt på eBay. 355 kroner. Plus eller med fragt. Så. Og det er til PS4, som jeg spiller på. Så det kan være, det bliver lidt bedre for min video. Bedre lyd måske, fordi det var nogle rigtig lorte headset. Men der er sådan noget her. Så do not eat, throw away, do not eat, this cancel the gel. Måske skal jeg prøve at spise det. Okay. Det er ikke så smart. Men håber I kunne lide videoen. Som I ser ud. Rigtig godt.